cute. Så er vi ude i haven. Filmer du? Jeg filmer, ja. Godt, Ely. Kan du også have dansten også? Ja, det kan, og det kunne Mathias også. Nu sætter Man du, skal ikke nu sige sætter du noget, fingeren for fordi en at venstre. man... Nej, jeg kan se, at hvis jeg kunne se mine fingre, så vidste jeg nok, den var i vejen. Her er fingeren. Fordi at jeg sad ved siden af, jeg ikke filmer, jeg kunne høre mig selv lige spille. Ja, Han sidder og råber og skriger, det er helt vildt. hvem råbte jeg? Hvem svømmede det? Det er helt vildt. Emil. Emil. Og Emil blev Nå. fornærmet, da han hørte det, fordi så kan vi høre Mette sige lige støtte. Oh, well, I think that's my son. Hvad bliver han fornærmet over? You don't know! Det var fordi, der var en eller anden, der spurgte. I think it's my son. Okay, gå lige og se, hvad Jette hun laver. Hvis nu kunne du ikke falde over de stole, og flytte ind. Ja, det har jeg ikke, men jeg tænker også, når vi først sidder nede, så skal vi jo ikke ind og ud. Ingen Okay, lad mig lige- nej, streger, jeg vil lige ingen se- jeg rynker. skal lige se Jeg ser jo ikke øjenskyggen. tættere på.